tror også Katrine, hun er rigtig ked af det. Jeg ved det ikke. Burde vi gøre det? Altså, vi burde gøre det for at være en god kammerat. Jamen, jeg ved ikke helt, om jeg vil blandes ind i det. Okay. Hvis du ikke vil gøre det, så gør jeg det, for jeg synes, det er synd for hende. Okay, jeg vil bare ikke blandes ind i det, når det har ikke noget med mig at gøre. Okay, jeg skal nok tage ansvar så. Er du okay? Hvad er der sket? Du må godt være sammen med os. Tak. Hvad vil du have? Jeg vil spørge på Rikke, om hun vil være med. Jeg ved ikke helt. Hvorfor vil du ikke det? Jeg er lidt bange for at være sammen med hende. Tænk, hvis hun er sådan mod mig, som drengene var. Vil I ikke bare prøve? Jo, lad os det. Vil du ikke være sammen med os?